Kære familie og venner, virkelig fedt, hvis I gerne vil være med på den her overraskelse til vores forældre. Vi har valgt sangen Can You Feel the Love Tonight, eller det den hedder på dansk, Føl hvordan dit liv bliver fyldt, som er en kærlighedssang fra Løvernes Konge. Og hvis nogen af jer var med til Albertes konfirmation, så var det sådan, at det var tættere end vi tror, vi sang. Og der var det, at vi hørte også, altså det var hele sangen, den vi kender den normale, med sangstemmer, der blev spillet over højtalerne. Den her gang er det lidt anderledes. Det kommer til at være sådan, at vi selv skal synge, og så er den instrumental karaoke-version over højtalerne. Så det bliver lige en lille ekstra opgave, som jeg håber, at folk virkelig tager varmt imod. Det kan godt være, at det bliver mindre skønsang den her gang. Men til gengæld så får vi lov til at kunne ændre lidt i teksten. Det kunne vi jo ikke, når vi skulle høre den originale sang. Så ja, det håber jeg, at I er friske på. Det er helt fint, hvis man tænker, jeg er ikke lige sådan en, der bare synger hammer godt. Så håber jeg, at du vil være frisk på at synge med alligevel. Fordi det handler bare om rigtig gode vibes. Og at vi ligesom alle sammen synger til mor og far. Ja. Yes. Jeg tænker, jeg sætter den i gang nu. Det kommer til at foregå sådan, at når I ligesom jeres del begynder at blive sunget, I sidder alle sammen nede på deres pladser. Så hvis det er, at jeg kan høre, nu kommer min del på, så rejser jeg mig op fra min plads, og så begynder jeg at synge fra min plads af, bare hvor jeg har stillet mig op. Og så synger jeg med min gruppe, og så synger jeg så til Margrethe og Peter. Og når jeg kigger herinde i kameraet, så er det altså så tænk det som om, at jeg kigger på Margrethe og Peter. Yes. Håber det giver mening. Man må altid ringe eller skrive, hvis man har nogle spørgsmål til det. Nu sætter vi den i hvert fald i gang, og så håber jeg, at I er klar. Jeg synes også, at den er lidt svær at synge, men altså igen, gode vibes over skønsang, ikke? Det som vi nu fejrer, det er vældig stort. I har delt liv og kærlighed 25 år. Vores kære forældre, hold fast på hat og briller, for livet slutter slet ikke her. Jeres vandring bare ved. Hvordan dit liv bliver fyldt af glæde, ro og fred. For denne dag er helt vidunderlig og skabt til kærlighed. Vi er været vidner til jeres kærlighed. Margrethe, du er dyrebar, Peter har forstået. Vores alles Peter, jeg tænkte bare kasket. Blå avis, bilmand eller ej, vi har